Hvad er der, mor? Rigtig meget julesten stadig godt. Ej, det gider jeg faktisk ikke helt lige nu. Kom nu her. Det smager stadig rigtig godt, og jeg er i gang med en film til dig. Okay, jeg kommer op til dig. Skal jeg drikke din meget til jul? Du ved godt, jeg stadig kan finde på det. Der er stadig en lille dråbe tilbage. Skal jeg tage den? Undskyld. Så skal man sgu stoppe med at... Det ser mig. Men skal jeg kvæle dig igen? Du ønsker, jeg kvæle dig igen, fordi du ved godt, hvem der dræbte dig, ikke? Jo, det var din sindssyge Martin. Giv sub og et like, så vil jeg blive rigtig glad. Det er første gang, jeg laver sådan en sang i virkeligheden, på den her kanal i hvert fald. I kan også godt gå ind og tjekke min anden kanal ud, hvis I ikke allerede har gjort det, for den har godt nok mange visninger. Så jeg vil måske begynde at spille lidt spil nogle gange, og så, ja, så kan vi gøre det. Nå, men hej, giv et sub.